Velkommen tilbage til Seatross sæson 2. I sidste episode tog vi hul på første dagen af denne sæson, hvor alle teams kæmpede en brav kamp for at finde og fange flest samt størst havørreder. I denne anden episode fortsætter alle teams, hvor de slap, nemlig i fjorden. Her vil de fiske indtil tiden er gået, og vi vil så sætte punktum for dag 1, og dermed bliver denne episode enden på fjorddagen. Tager vi et kig på dagens scoreboard, kan vi se, at Team Savage Gear ligger i front med flest sammenlagte point ved hjælp af deres samlede top 4 og flest fisk over mål. På andenpladsen har vi lige nu Team Shimano Gilumis, der i øjeblikket ligger og presser Savage Gear. Blot en ekstra fisk til deres top 4 vil gøre dem yderst interessante i denne kategori. Men husk nu på, havørredfiskeriet kan være lunefuldt, og alt kan vende op og ned på få minutter ved denne type fiskeri. En nultur kan hurtigt vende til rent bonanza-fiskeri. Derfor bliver det yderst interessant at se, hvordan alle hold håndterer denne sidste halvdel af dagen i fjorden, så lad os da bare komme i gang. Velkommen til episode 2. Hej og velkommen til afsnit 2. Vi skal forsvare vores føring nu. Ja. Vi er stadigvæk i fjorden, men har skiftet plads. Vi skal have nogle fisk med noget størrelse på nu. Det skal vi. Vi skal højere op nu. Ja, for det er det, der kommer. Det er der kan vælte os, fordi vi er godt med på antal og på samlet længde. Ja, men det er den, vi gerne lige skal have rykket lidt på, så det er eftermiddagens mission. Vi går i hvert fald og kommer over de 200 centimeter. Ja. Ikke også? På samlet fisk. Og så skal vi ikke se, om vi kan komme op. Vi skal op over 10 stykker i dag. Det skulle være muligt, altså. Det ser jo godt ud her. Det gør det. Men om de stadig gider være herinde på det her og lave noget, det finder vi så ud af jo, men det burde de. Ja. Vandet er ikke sindssygt varmt endnu. Vi er stadig i marts måned, så... Ellers må vi ud og lede efter dem. Ja, det er nok vinde. Jamen, velkommen til episode 2. Vi er jo stadig ved fjorden, og det bliver spændende at se, om vi kommer til at fange noget om lidt. Vi skal jo ned og prøve den samme plads, som vi fiskede på tidligere. Ja, nu har vi ligesom prøvet at gå det igennem med flue først, ikke også? Og der fik vi fisk, og de var svære. Og så gik vi med spind, og det gik ret godt. Det var fedt. Må man sige. Ja. Og nu prøver mange vi at gå kontakter. all in på fluen. Mm-hmm. Og så tager vi hele strækket, ikke? Ja, vi tager hele strækket. Jo. Nu skal vi lige se, om vi ikke kan fange. Hvor stor skal den være? Skal vi ikke bare fange den, du mistede? Jo. Fanger en. Kan du ikke fange den? Vi fanger en. Du skal fange den. Det er dig, Mark. Vi fanger den begge to. Ja, vi fanger den begge to. Fedt, mand. Jamen, lad os komme ned. Ja. Velkommen til der var sådan en grej, jeg skal gøre der. Velkommen til episode 2. Vi skal prøve noget nyt i dag. Det skal vi. Lidt noget andet end det, vi har været i før i sidste episode. Ja. Det bliver spændende. Der er i hvert fald noget dybere vand tæt på. Ja. Blev vi jo lidt presset af de andre i første episode. Ja. Så vi satser på, at vi kan gøre det bedre i dag. Nu er alle 5 teams fordelt ud over de danske fjorde mere end klar til at gå i krig med fiskeriet denne eftermiddag. Team Vestin kom hurtigt fra start og har allerede lagt de første par kast i håbet om at finde den steam havørred, der kan fylde deres top 4 ud og give dem de nødvendige point for at kravle op på pointtavlen. Hos Team Sølv er pulsen høj, da der fra de første par kast i dette afsnit allerede har været flere fisk med ind og vende under stangspidsen. Den sløve start de havde i første afsnit er nu vendt fuldstændig på hovedet. Kom nu! Den er der igen. Der er rigtig god fisk herude. Sådan, Jonas. Hvad størrelse tror du, vi var ude i der? Det ved jeg ikke. 70 måske? Er det rigtigt? Ej, den var rigtig stor, den der. Den lavede først en ordentlig vivl derude. Nej. Og så sagde jeg stor fisk. Og så kastede du, så ventede jeg lige på den et øjeblik. Og så var den helt med ind og vende herinde. Jamen, jeg har sat den rå udgave på af rullen. Den er faktisk bare, den er man til, den er bare helt rå. Det er altså nogle gange, når de ikke lige gider at tage de helt blanke der, at de så vil have noget, der bare er råt. Nu prøver vi lige den. Ja, nej! Satan. Der havde jeg også en lige herude. Øv. Klar, Jonas. Yes. Sådan, Jonas. Den er lige ved at være der. Ej, den er en lækker lille tyk en, hva'? Det kan sgu godt være. Så lykkes det. Så fik Henrik en rigtig fin lille tyk en. Og den er sådan nok lige... Den holder ikke rigtig 40 øl. Er på 40 der. Okay. Ja, den er lige... Sjældent har man været så glad for en målsfisk. Stærkt.
Man kan vist roligt sige, at ihærdighed betalte sig hos Team Sølv. Første fisk er nu på scoreboardet i dette afsnit, og hvilken glæde hos de 2 gutter. Mon ikke der venter endnu flere fisk til jer derude. Lad os nu hoppe videre til Shimano Gelumis, der også har haft en forrygende start med fluestængerne og er blevet flere hugvillige havørreder efter en kort pause på land. Lad os håbe, at fluestængerne er det, der skal til her i anden episode. Jamen, vi er kommet i vandet igen, og vi nåede lige at fiske, en 75 meter, før at Andreas snappede en fisk på Tobiesfluen. Så lagde jeg også et kast ud, og så kom der en lige med det samme. Og det viser jo bare, at vi har givet fisken en lille pause, og vandet det er faldende. Og det falder faktisk helt ind til klokken 2 eller sådan noget. Og vi har før på den her plads oplevet, at fiskene de kommer ind, når det er faldende. Så vi satser da stærkt på, at det kommer til at give lidt mere. Fik lige skiftet om fra en klasse 6 til en klasse 7, og så er der kommet skydehoved på nu. Og så har jeg sat en rigtig stor Tobiesflue på. Og den virkede ret hurtigt. Jeg har haft 3 kontakter, siden vi kom ned og fået en enkelt. Godt nok ikke en stor fisk, men fint dobbeltkrog, så man kan prøve at få dem. Men de er mega forsigtige, når det gælder flue, men de vil altså gerne have den. Og så har jeg sat et skydehoved på et 16 gram, så man virkelig kan tyre igennem nu her i vinden. Det var lidt et problem før med 6'eren, men 7'eren, den virker. Der kan man lige få de der ekstra par meter fra før. Hvor blød er her? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke... Skal den tunge lige tjekke i bunden for os? Du kan også lade den let gå forrest. Ja, det var mere så jeg er nok nemmere at hive op. Ja, det er jo helt stenhårdt, det her. Ja, jeg følger. Og så. Så lige en skæve derude. Og så. Ja, stærkt. Det er jo en lille. Den er for lille. Der er den også. Ja, fin fisk, altså. De er sgu... God stand. De er jo nydelige. Og så er det her, ikke? Nogen der kalder det fedtemod, nogen der kalder det alt muligt. Men det er altså lystfiskerens største frygt. Fordi det sætter sig bare fast i krogen, og det er ikke til at få af igen. Og der ligger en del af de klatter her rundt omkring, hvor vi er nu. Så det er sådan noget med lige at prøve at se, om man kan ramme igennem, men det er stadigvæk måske hver anden kaster, man får sådan noget snask på, så det er ikke det letteste, men vi prøver. Ja, godt. Jeg har en igen. Stærk den. Den er over. Er den ikke? Den ikke? Det er lige på. Det er lige der. Den er godt over. Sådan, mand. Så er der forbedring til toppen. Det er der. Den er 45, den her. Det er den i hvert fald. Ingen tvivl om det. Det er der. Den er 45 ude på spidsen der. Den er 45. Så er der opgradering. Ja, det er fandme godt. Nå, skal vi få ham ud igen? Ja. Det var så min fisk nummer 2 op her. Jeg har lige haft en nummer 3 også, som der røg af, og har haft nogle flere hug. Jeg har også haft lidt skader her. Måske siddet i garn, det er ikke for lignende af det der, den her rulle, det kan jeg tydeligt se. Men en flot fisk. Fedt, mand. Fedt, Lars. Skide godt. Fedt. Ja! Fed. Det er en pointer, er det ikke? Jeg ved ikke helt. Den vil ikke med op. Satans. Jeg har... På grund af alt det lort, der er ude i vandet, så har jeg sat en enkelt krog på i stedet for. Og det er altså både godt og skidt. Jeg kan bedre lige gå med en 3-krog, men... Den blev der hængende i 10 sekunder. Det vi fisker på nu, det er egentlig det, man forbinder med sådan en klassisk vinterbund, eller helt tidlig forår. Altså vi har bare nogle udfordringer med det. Vi har så meget af det her drivende smat her, og det er simpelthen, det vikler sig ind i kroge og avn og liner og alt muligt. Og skæg. Men der er fisk, men vi skal bare have dem til at tage lynhurtigt. Lige det avn lander, så har vi lige 5-10 sekunder, så vi er heldige, så skal de bare sidde der. Ja, så går vi lige på kanten. Det er meget sandt lige her, hvor vi står, men bare lige 5 meter ud, der bliver det sådan noget blødt, mørkt
Vi tager dem ud mellem smatplanterne. Ja, men det kan vi lige kaste ud over. Det er helt tydeligt, de går ud over lige på kanten af det her. Status lige pt. Indtil videre. Flemming har haft nogle følgere. Jeg har intet mærket. Men det er den første plads, vi prøver. Ud af mange i dag, eller i hvert fald nogle stykker. Vi regner med at nå en 2, 3, måske 4 pladser i dag. Og vi kan jo være heldige at ramme en plads, der har en del fisk hjemme. Eller en enkelt eller 2. Vi satser på det første. Vi har skiftet plads igen. Det her det er sådan lidt enten eller. Altså, skal vi køre bil, skal vi fiske. Og vi vil helst fisk. Så det var bare sådan et sats, og sagde, nu tager vi resten af tiden her på det stræk, vi har fundet nu, og så får søgt noget vand af. Så nu prøver vi stille og roligt at fiske lidt forskellige stræk dernede af. Der er masser af sten, der er masser af tangpletter, sandpletter. Alt det rigtige til at holde fisk. Alt ser godt ud. Ja. Så er det bare krydsfisk. Men altså, vi har jo skiftet over til Bombarda, og det har vi, fordi at, vi har haft utrolig mange kontakter i løbet af dagen. Vi har også haft en del fisk, men vi har faktisk ikke haft så mange fisk, som vi egentlig godt kunne tænke os. Så vi tænker, der er noget ekstra, der skal til. Vi er lidt ekstra forsigtige i dag. Så et lille avn, der fiskes lidt anderledes end med gennemløber. Så derfor er vi gået over til Bombarda. Nej, den var... Ej, for helvede, så du den? Den så... Ja, den var på, mand. Den hoppede helt ud af vandet. Jamen, var den stor? Nej, jeg ved det ikke. Det lignede i hvert fald en, der var over målet, det der, men det er jo svært at sige. Men der er næsten ikke i tvivl om, den der var over målet. Den var kuglerund og blank. Nej. Mads, det kører ikke. Vi snakker om mig og Mads, at det nok er ved at være tid til et pladsskifte, fordi det virker bare ikke rigtigt, som om de er her. Der er fisk, men det er ikke de rigtige fisk, der er her, og der er i hvert fald ikke nok af dem lige nu. Så vi må videre og prøve noget nyt. Det virker som om, at Team 13 Fishing ikke er alene om at skulle kæmpe for at finde fiskene. Pladsskiftet hos Vestin leverede dog omgående kontakt til en stor stime havørreder, men desværre var alle fisk under de 40 cm. Team Sølv derimod har ikke sat tempoet ned og er nu rendt ind i endnu en mulig pointfisk. Kan du se den, Jonas? Sådan! Ja! Jeg smed den krogen. Okay. Den snod går nok i størrelsen. Ja, den er sådan lige... Den er ikke. Den holder også, den holder også. Jeg var bare lige... Jeg var lige op og ringe. Nok lige lidt for tidligt. Ej, ja, vi får fisk, mand. Det er sgu det, der er det vigtigste. Skal vi lige herind? Ja. 43. Kan vi godkende den? 43? Ja. Det var sølvfeberen, den rasser sgu nu. Nu kører det, mand. Sådan. Ja. Er den der? Ja. Wow, er den bedre, Jonas? Nej. Men nogenlunde samme størrelse, tror jeg. Yep. Lidt mindre var. Den holder ikke helt. Men den er der. Fedt, Jonas. Fint nok, mand. Så Den kan noget, den pin der, den kan. Det er du på tavlers der? Det trængte jeg også til, kunne jeg mærke. Ja, så er der sgu ikke noget at sige til. Nu har vi fisket 300 kilometer, var jeg lige ved at sige. 300 meter af. Og vi har gået og dækket et stort område, hvor der normalt plejer at være godt med fisk. Det har der ikke lige været, og det grå vejr, det har godt nok ikke, det har ikke været godt ved os. Og vi har været ramt af regn, og jeg ved ikke hvad. Men humøret det er højt, og nu er vi sådan set ved hotspottet. Så det får vi lige fisket af. Og ellers så tror jeg bare, at vi kører videre til en anden plads i fjorden. Sådan der. Og så kluder den. Det er fint. Men vi hiver den stadig ind på den rigtige måde. Så må kluder lige blive liggende her. Så. Skal vi til sidste plads? Bøv. Nå, hvad har vi tilbage til bilen? Vi har 40 minutter. Det er okay. Ups.
Man begynder at være træt nu. Nu skal vi simpelthen fange en stor fjordfisk, men vi gør det, vi kører helt ind i bunden af fjorden nu. Der kunne godt være godt. Førstormen sværmer, og det er forår. Ja, det kunne godt give et eller andet. Og nu er vi taget hen på den anden side af fjorden, og det er blevet meget lavt nu i forhold til i morges. Og vi går ud på sådan en rigtig, rigtig stort rev herude. Begge to fisker med små lyserøde rejer, klasse 7 stænger, og det er rigtig kastevind, og man får meget selvtillid i dag. Det gør man sgu. Udover når man får kluder. Klokken den er mange. Et pladsskifte, der presser Shimano Gelumis på tiden, kombineret med ingen fisk på det nye spot, sætter sine tydelige præg hos Andreas og Max. Hvis vi tager et frisk kig på scoreboardet, kan vi se, at stillingen blandt de 4 nederste hold er uhyggeligt tæt. Der skal ikke mange fisk til hos hvert team, før der bliver rykket gevaldigt rundt på den samlede stilling. Intet er derfor slut endnu, da en enkelt fisk kan vinge op og ned på hele scoreboardet. Savage Gear-drengene ligger dog stadig i front, og det ligger et stort pres over for de andre teams. Vi går lige sådan en 10 meter fra en rimelig skarp, mørk kant. Og det er ret ofte, vi trækker nogle fisk med ind over, men dem vi først får ind over sandet, de hugger altså ikke, de vender bare rundt. Så vi skal helst se, om vi kan få dem til at tage, mens de er ud over det mørke. Jeg tror, de føler sig lidt mere komfortable derude. Ja, er der bedre? Nej, den røg 6%. Det var over 50, den der. Så du den? Fuck! Nu fange den anden også. Ja. Var det overhovedet på din? Ja, det var det. Fuck, mand. Den var god, den der. Den var blank, så du det? Nej, jeg så mest en skuldbød. Jeg synes, at dagens mønster har været, at der har været lidt mere interesse for Lasses avn end for mine. Om det er, fordi han bare fisker bedre, det ved jeg ikke, men han kan også kørt line-through hele dagen, og jeg har kørt med de fastmonterede versioner her. Så han har nogle perler og noget ting og sager dernede bagved, og måske er det, der gør en forskel. Så nu har jeg sat en af de her hotspot-krog her på, hvor der er, det er jo ikke en indbygget perle, men der sidder sådan en hugpunkt her. Så nu får vi se, om det gør en forskel. Og så er den helt frisk og ny, så kan det være, at de bliver hængende. Nu har jeg endelig fundet et sted, hvor den... Der var den sgu! Ja. Det var en rigtig større. Ja, okay, men den er i hvert fald... Den er 45. Ej! Hvorfor gør du det? Helvede! Det var bedre. Det var en ny top 10'er igen, Lars. Ja. Det er da det bedste, jeg har fat i dag i hvert fald. Og så en der på hotspot-krogen. Ja, det var 3. klasse med den. Status er lige nu, at der er masser af fisk, men de er svære. Altså, de hugger, men de bliver ikke siddende. Og vi har haft 100 følgere her nu. Altså, det er helt vildt. Nu er jeg lige gået med den røde og sorte, der har jeg nok haft 10 slag til. Men nu prøver vi lige en af de her nye med røde plader på, bare for lige at give dem noget andet endnu en gang. Lang spinstop. Okay. Og den skal nulle os lidt mere, den her. Det tror jeg. Og sandien, den skal bare have fuld smadre. Det er under hans. Ja, den har også en skade på siden, kan det? Det er en skarv, eller fanden hvad det den? Ja, er en foran. Bonefish. Sarbon. Under 40. Er lige på kanten? Ja, den er meget lige på kanten. Går nok en smuk fisk. Ja. Ja, sådan lige på kanten. Det er sgu... Den kan jo give et ekstra point, hvis den holder. Den har målt det, og det er jeg slet ikke i tvivl om. Den er godt nok flot. Den tog også bare lige foran her i... Jeg hugger også lige som sangplante. Det var nærmest en dobbelt. Jeg var i gang med at afkroge det. Du så begyndte at brøle derovre. Kan du holde stangen her? Jeg tror, jeg kan. Ja, jeg vil sige 40,5. 40,5? Ja, den skal rundt ned. Men den er god nok. Så er det 40. Sådan, Lasse. Ja, det er fint. Der en mere på tavlen. Ja, så er vi 2 over her. Nu er klokken 16.30, og jeg har ikke så lang tid tilbage. Fiskeriet her den sidste del har været rigtig svær. Vi har fået 2 fisk faktisk, som vi har mistet igen, som nok har været målfisk, som jo gav os ville give nogle point. Men dem mistede vi, så vi er lidt nedslået over det. Ja, dem kunne vi godt have brugt, ikke? Det kunne vi godt have brugt de point, det må vi sige. De 80 cm, de kunne have givet måske, eller lidt mere end det. Ja,
Og nu er vi også ved at komme i den situation, at det kan være svært at nå at rykke rundt på pladser, fordi vi har ikke så lang tid tilbage. Ja, har vi tilbage en halvanden time nu, eller lidt over en time. Så det er næsten her, slaget skal slå, ikke? Men vi knokler videre. Den er god. Den kunne godt... Ja. Den tager også noget lignende. Ja, der er ikke noget der. Jeg smider lige stangen op på... Den har vi brug for, den der. Jeg skynder mig lige at smide stangen op. Jeg tror, den her fisk er en smule større, end det vi ellers har haft i dag. Lige nu stiller den sig bare nede. Den laver ikke det store ballade. Måske skal vi lige træde lidt ud, så vi kommer fri alle de her tangplanter her. Det vil jeg gerne have. Tager du net? Ja. Ja, den er over. Der er ingen til. Yes, mand. Sådan. Ej, hvor er det tiltrængt. Sådan, Mads. Sådan. Yes. Ja. Ikke nogen kæmpe, men det er en fin fisk. Den er ikke meget over, men den er over. Vi tager den i den sikre. Så bare lige over. Jeg tager den her til. Så slipper. 43, kan du gå til? Er det ikke henne der? 43. Det var godt. En fisk på... Sådan. Stærkt. Og så kommer jeg ned der. Ej. Fin fisk. Ej, det var godt. Så er vi fandme back in business, Mads. Ja. Sådan. Jamen, jeg lagde et kast langt ude, og her langs tangplanterne, der kører ud i vandet. Og så kom den duk, flere gange. Og heldigvis sad den her. Så det var rigtig vigtigt, for det var en fisk over 40. Så det er point til bogen. Stærk, Mads. Den stod, er der størrelse på? Den stod helt nede på bag den der tangplante derovre. Er der noget størrelse på, tror du? Lige kan jeg se, den har ikke i hvert fald hoppet rundt som en gal. Vi se. Lige bag mig. Det var også der lige ved at hoppe den fisk. Skal du have den? Den er under, er den ikke? Ja. Men det var lige en fisk, den stod helt nede bagved ved de sidste tangplanter, og vi står inde på et meget lavvandet område. Men man kan godt mærke, at det er meget de der mindre fisk, ikke? Jo, men det er jo sådan. Og så er der bare nogle eksemplarer imellem, der lige kommer op på de der 45 der. Endelig lykkedes det hos Team Vestin. Havredderne ville lege med, og det endte med en ekstra fisk over 40 cm til der samlede top 4. Hos 13 Fishing bliver der afdækket en masse vand i søen på de helt rigtige fisk, der kan få udfyldt deres top 4. Nu er vi jo nede på en plads, hvor der er en rigtig god blanding af leopardbund. Der er store flader med sand, der er store flader med tang. Der skal kastes lidt mere. Så nu har jeg skiftet til et lille spændsæt her, hvor jeg bruger små 6 grams blink primært. Og det kan være meget effektivt, fordi man kan virkelig fiske dem langsomt og hurtigt, og jamen, man kan gøre med dem lige hvad man vil. Og det er altså bare noget, der kan få fiskene i gang, når der kommer sådan en forbi. Så det kan være rigtig godt her i det tidlige forår. Man har en plan til, man får en ny, eller i hvert fald en idé. Der var intet herude, og af en eller anden underlig årsag, så var tanken bare væk. Slet ikke som det plejer at være, så nu kører vi over til en plads, hvor vi har haft godt med aktivitet i går. Så nu prøver vi lige at give den sidste time derovre, så se om det kan give et eller andet. Vi går her, og der er en periode, hvor der ikke sker så meget, så kan jeg ikke lade med at tænke lidt på, hvordan det går med vores medfiskere rundt omkring i landet. Og vi havde sådan en status call der ved middagstid, og det var lidt for uroligende at høre, at der var nogen, der havde haft fat i nogle ordentlige drønner. Så det bliver spændende at se, hvordan dagen er gået for dem, om de har kunne få nogle af dem til at blive hængende, for der skal jo ikke så meget til for at vende helt rundt på den pointstilling. Så. Den tog godt nok ligesom tangplanten. Den ser også, den rusker, hva'? Ja. Jeg skal også se en. Sådan der. Kommer lidt ordentligt træk her nu. Yep. Den er begge to målere, tror jeg, ikke? Ja, det er lige før. Den er i hvert fald. Der var ingen tvivl. Skal vi net hinandens? Ja. Jeg filer fast. Den er i hvert fald stensikker. Kan du sætte den op i os? Ja. Jeg tror lige præcis, din måske... Min er i hvert fald tæt på 45. Ja, den er også over 45 der. Ja.
Det er en replacement, eller hvad hedder det? En udskifter. Det tror jeg også. Var vi gode? Prøv at se. Den er lige 40 jo. Prøv at se. Jeg har fundet den herude. Ja, den er 40. Så skal vi lige lukke ham ud igen. Han sidder ud deroppe på hovedet. Fint. 50. Lige præcis 50. Det var det, vi skulle bruge. Ja. Men så var der så lige en på 50 cm her også. Også en falder, der er kommet så flot. Så den skal også bare ud igen. Det er sgu stærkt. Bang. Hvilken dag det indtil videre har været for Team Savage Gear. De to gutter bliver bare ved med at finde målsfisk til deres samlede antal for dagen, og lige så stille begynder de også at få bygget flere centimeter til deres samlede top 4. Hvis vi tager et hurtigt kig på pointtavlen, er det helt tydeligt, at der skal ske drastiske ændringer i fiskeriet hos de andre teams, hvis de vil nå at indhente Team Savage Gear på antallet af fisk over 40 cm inden dagen er omme. Team Sølv lader sig dog ikke slå ud endnu, og har haft endnu en fin fisk med ind og vende helt foran stangspidsen. Det var en god fisk, det der. Jamen, der var 2 fisk. Var det 2? Der var 2 fisk. Det så sådan ud. Det så i hvert fald sådan ud. Nej, hvor så det godt ud. Shit. Jeg blev lidt overrasket, fordi egentlig havde vi besluttet os for, at vi skulle til at tilbage. Og så lagde jeg et enkelt kast helt parallelt langs land her, tæt ved. Og så var jeg egentlig begyndt at vende mig om og tale til Jonas. Og så lige pludselig over øjenkrogen, så kommer der en af de der brune skygger, som man godt kan lide. Men jeg var så ikke helt opmærksom nok til at kunne få klaret et spinstop, der kunne trigge et hook. Men nu giver vi det lige et par kast og ser, om vi kan lykkes med det. Sidste spot. 1 time tilbage. Nu skal vi bare have høvlet det her vand her, og så se, om vi kan finde nogle fisk. Vi skal bare have en. Ja. Det er fuldstændig mig, og så skal vi selvfølgelig holde målet. Men vi skal bare sidde. Oh, what a cast. What a cast. Jeg tror, de går og gemmer sig mellem trangebuskene derinde. Det kunne de sagtens gøre. Ja, så kommer de ud. Man havde lige håbet. Fuldstændig. Hvor fjorden var fuld med laks her. Fuldt med laks. Alle teams spredt ud over Danmarks fjorde kæmper lige nu en brav kamp med at få fyldt den bedst mulige top 4 ud for første dag her i Sea Trout Mass. Energien render lige så stille ud hos Team Shimano Gelumis, og fiskerne er ikke til at finde hos 13 Fishing. Team Vestin kæmper også en kamp og har kun forsigtige hook og følgere. Man skulle tro, at løbet var kørt, men hos Team Savage Gear er de slet ikke færdige endnu. Jamen, jeg har lige smidt en hederlig fisk derude, som hugger knaldhårdt, og jeg tænkte, den bliver sgu hængende. Det gjorde den ikke. Den slog sig af, men så kom den her i kastet efter, og det er også en hederlig fisk. Lige på den rigtige side af 40, så den tæller med også. Den kan få lov at vokse stor og stærk, så fanger vi den næste år. Og så er den sjov. Det sæt, jeg bruger her, det er en stang, der hedder Salmonoid. En 8,1 fods kastevægt 7-23. Der er måske nogen, der tænker, hvorfor fanden er det ikke normalt at bruge en 9 fods på kysten, men jeg kan egentlig godt lide, at den lige er en anelse kortere. Tit, hvis jeg går med nogle mindre avn, så bruger jeg en enkelt hånd til at kaste, men så er det bare nemmere med en kort stang. Hjul, det er størrelse 2500, hvor der er noget flatlin på. Det er tykkelse 0,13. Og så yderst, der har jeg en meters penge og noget fluekarbon på i 0,30. Og det er faktisk mit go-to-sæt, det her på kysten, og også i båden i virkeligheden, for der er det endnu bedre med den der 8-fod størrelse, der hvor du kan komme hurtigt afsted. Så det vil jeg varmt anbefale et lignende sæt. Jeg skal vi prøve at krydse? Kigge på den anden vinkel af. Ja, der skal vi et stykke derinde af langs kanten her, men vi kan lige så godt vi kan feste af derovre. Altså, nu har de jo fået en times pause, dem herinde på det, hvor vi startede. Lige på hjørnet her. Jeg kan ikke krydse her, eller hvad? Nej. Ja, du kan godt prøve ad. Så skal jeg nok fiske alene i morgen. Okay. Ja, er der bedre? Der. Øj, en gris, mand! Der, lad os se. Er det god? Ro på. Skal vi prøve at se, om vi kan få den... Jeg skal have den her tilbage. Den er fin, den er. Øj, en køler, så var den der kraftfuld. Ja, den er sgu så. Det lægger jo et lille pres på den her. Ja. Du siger bare til, når du... Jeg vil bare tage den. Skal jeg rykke på den? Ja. Lige have den
en meter tættere på. Lad os på 55 eller sådan noget. Okay. Det finder vi ud af. Nu skal den bare i catcheren, uden at lave dødsrulle. Ja, den sidder fast i det der. Det er ikke godt det her. Den skal bare i nu. Ja! Ja, det er godt, Lars. Kæft, mand. Så er vi med. Oj. Den er god. Er det en 60, er det ikke det? 58? Jeg er nede i vandet med den, så lad os gå ind og få. Den er altså, den er 60, den der. Så går jeg her bagved og slæber fangsten. Kan I se det? Jeg tror lige, vi lige hugge mig af her eller andet sted. Nej, det er fint. Det er sådan, hvad hedder det, symbol på dagen. Jeg går her bagved dig, og så må jeg sige, hvis du vil have. Hvis du vil have noget at spise eller noget, så kan jeg komme med det. Det er så fint. Så var der lige en handfisk her, der har været oppe og gøre sin pligt. Han skal hurtigt ud igen, ham her. Tog lige motorøjlen 19 gram med de nye hotspots der. Klokke hårdt, og så han var også fri af vandet, så han er stærk. Så er han væk igen. Men der er 61 cm, så den kommer til at tælle godt på top 4'eren til os. Det er helt perfekt. Det var godt. Det var godt. Jeg er glad. Hvilken fisk? En sand kriger af en havørred på hele 61 cm er nu landet af Lasse Narduk hos Team Savage Gear. Dette giver dem en forrygende top 4 på hele 201 cm. Mon Team Savage Gear nu har sikret sig maksimum point inden for de to kategorier. Kun 15 minutter er hvad alle teams nu har tilbage at gøre med for episode 2. Men alle os, der fisker havørred, ved hvor hurtigt dette kan vende, så intet er afgjort før sidste kast er taget. Og jeg tror, at Team Sølv har pulsen højere end alle andre teams til sammen i disse aller sidste minutter. Stille og roligt. Hvad, Jonas? Der kommer lige foran. Ja. Hey. Kom herud til mig i stedet for. Den er fin. Rolig. Tand, Jonas. Tand. Ja, slip. Ja! Fuck, hvor godt! Der var den, mand. Ja! Sådan, Henrik, mand. Det var altså lige den, vi havde gået og sparet sammen til. Hvor er det vigtigt. Jeg er sgu lige den næste følelse. Det er smukt. Hold kæft, den er flot, mand. Den er altså bare fin. Den er vanvittigt flot. Et centimetermål. 58 eller 57? 58. Ej, hvor er det smukt. Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det godt. Hvor er det godt, mand. Hold kæft, far, vi kæmpede på det. Var det sindssygt. Hold kæft, mand. Hvor fanden gjorde jeg en stang? Der ligger der. Jeg er en glad mand. Det føles bare helt rigtigt. Det var den stolthed der har gået og snydt os lidt med at følge efter og hugge forsigtigt, men lige her mod lukketid, så lykkedes det at få en af dem, vi har så hårdt brug for. Det var, når jeg ellers lige kan få den viklet ud, så var det den lille pil her med den mørke ryg. Helt naturtro. Ja, der er næsten ikke noget, der kan beskrive det lige nu. Vanvittig afslutning for Team Sølv. Det kunne godt være, at man skulle kigge en ekstra gang efter deres nye avn, der snart kommer på grejhylderne. At fange en kuglerund, blank havørred på lige under 60 cm inde i fjorden, alt imens kameraet ruller, er som Team Sølv selv siger, tæt på ubeskriveligt. Fiskeriet har nu stået på i lidt under 10 timer, og fjorddagen i dette års Sea Trout Smash er derfor ved at lakke mod enden. Lad os få nogle sidste ord fra de forskellige teams. Nå, Max. Hvad siger Det du? var sidste skud i bøssen. Knald eller fald? Og det blev Fald. på den sidste plads. Klokken den er snart 6, og så er det slut.
Så har vi fisket i 10 timer. 10 timer. Og det må man sige også er godkendt, synes jeg. Ja. Jeg har i hvert fald prøvet, og vi har holdt humøret op. Rigtig fint. Ja, for fanden da. Øj, det er... Ej, hvad? Var det en fladefisk? Nej, der er aftensmad. Er den? Det er en musling. På din rejeflue, Max. Ej. Og se, den er til dig, den bringer lykke i morgen. Må jeg få den? Ja. Tak. Og Lars, altså, vi kunne egentlig godt fiske 12 timer mere, men Sagtens. Skal vi sige sidste kast for afsnit 2? Det er fint. Så er det nok for i dag. 14 over målet og lidt under målet, og så et par rigtig fine fisk imellem os. Ja. Gode snitstørrelser på. Gode, dejlige, tykke fiske, om ikke andet, som ikke var så lange. Ja. Så hedder det, skal vi ikke gå op og høre, hvad de har fanget de andre? Og så sige tak for i dag. Så skal du trykke på maven en gang til. Det er i orden. Tiden er inde, og det er nu blevet tid til dagens telefonrapport, hvor alle teams skal fortælle deres top 4, samt hvor mange havørreder de har fanget. Husk på, at det første ved afslutningen af en hel fiskedag, at pointen bliver fastlåst og uddelt. Så alle de fisk, alle teams har fanget i episode 1, tæller altså sammen med de fisk, de har fanget her i episode 2. Og ud fra det finder vi ud af, hvem der skal have dagens point. I næste episode starter vi så en ny dag, åben kystdag, hvor alle teams nu skal fange nye fisk og samle nye point til deres samlede totalpoint. Men nu ser det ud til, at alle teams er klar ved mobilerne, så lad os endelig hoppe videre til dagens fælles rapport. Team 13 Fishing, top 4, 81, antal 2, og størst 41. Så er vi på Team Shimano. Samme resultat som tidligere. 3 fisk over 40, så 122 i alt. Og ikke så meget mere at berette. Største på 41. Vestin her. Vi har været heldige at få en mere, så vi har fået en mere på 43 og har nu en samlet resultat på 126. Team Sølv her. Vi har haft en lidt bedre eftermiddag, så vi er på 3 fisk, 141 cm og største på 58 cm. Stærkt. Hvordan? Så er det Savage Gear her. Vi er på 14 over 40. Hvordan? Med største fisk på 61. Og en samlet længde på 201. Tillykke med det. Vi siger mange tak. Stærk fisket. Flot fisket. Ja, lige måde. Hej. Nå. 201 cm og den største på 61. 14 fisk over 40 til Team Savage Gear. Vi ved, hvad vi skal lave i næste afsnit eller i morgen, ikke? Så det skal nok bare, vi skal bare fortsætte. Ja. Skide godt. Vi har hele lortet. Ja, først kom der jo lige lidt gode nyheder. Eller Shimano havde ikke fået udløst, så vi overhældede dem faktisk. Vi havde lige rykket lige en plads op. Det var dejligt. Ja, men så rykkede vi jo så en plads ned igen. Det gør vi så. Fordi at Sølv, de åbenbart har ramt den i røven her til eftermiddag. Det var sgu stærkt fisket. Ja, det var. Der er nogen, der har haft gang i det. Vi må bare sadle om og så prøve igen. Så har jeg ikke på. Vi deler røvfuld ud i morgen. Ja. Det er godt. Vi får makskast. Men jeg tænker også, at det var alt fra episode 2. Ja, der er ikke så meget mere. Og så skal vi hjem og sove. Skal vi. Og så skal vi tidligere op til næste gang. Men fed dag. Altså, ja, totalt nice. Kontakter. Yes. Det var lige på faldende vand, da det gik i gang der, ikke? Der havde vi lige sådan en times tid, hvor de virkelig var aktive, men også lidt påpasselige. Det var ikke bare bonanza i forhold til det, de blev hængende. Men så slutter du lige af med en på. Der var lige en rigtig skøn afslutning for den der. Den bliver god til samlet top 4, ikke? Ja, det gør den. Det gør den. Ja. Ej, hvor var det godt. Alt i alt en mega dejlig dag i fjorden. Ej, det er stærkt, at de lige får en på 58, synes jeg. Det skulle... Så der kommer lidt fisk på tavlen. Ja, men okay, i morgen det er sådan noget helt andet for de drenge der, for de har altså vinden med sig i morgen. Ja. Så fedt at være Lars. Tak for en fantastisk dag. Vi glæder os til næste gang, og vi håber virkelig, I vil se med. Vi skal nok gøre vores bedste i hvert fald. Det gør vi, helt sikkert. Og dette, mine damer og herrer, er afslutningen på første dag i Sea Trossmas sæson 2. Fjorden var ikke lige nemt for alle hold, men vi må blot tage hatten af for Team Savage Gear, der leverede en præstation uden lige at sikre dem hele 10 point for første dag. Vi kan nu også se, at Team Sølv, Shimano Gelumis og Vestin ender med at have samme antal fisk over mål. Det betyder, at vi nu skal kigge på størrelsen af de fisk, som hvert team har fanget. Her trækker Team Sølv det længste strå med deres blanke havørred på 58 cm, og det sikrer dem derved en flot og fortjent andenplads i begge kategorier her på første dagen.
Imellem Team Vestin og Shimano Gelumis er det Vestin, der ender med 3. pladsen, da en havørred på 43 cm var nok til at slå Andreas og Max topfisk på 41 cm. I bunden finder vi 13 Fishing, der denne dag langt fra havde den succes, som de havde ønsket. Vi er dog sikre på, at de nok skal kæmpe deres vej tilbage i denne konkurrence. I næste uge er omgivelserne skiftet ud, og fiskeriet foregår udelukkende langs den åbne kyst, hvor alle teams selv må bestemme, hvor i landet de vil fiske, og denne gang også hvad klok de vil starte fiskeriet. Derfor er der masser at se frem til, da der på åben kystdagen venter nogle store overraskelser, der helt sikkert vil blive husket blandt alle de deltagende teams for altid. Tak fordi I så med i denne episode, og som altid kan alt grej brugt i videoerne findes på vores webshop justfishing.dk. Og til sidst er der ikke andet at sige end knæk og bræk derude. Vi ses om en uge her på kanalen til episode 3.